Der var engang et lille håndboldhold, der hed SIF Virklund. SV kunne slet ikke holde ud at høre den musik, som alle de andre hold lyttede til. De ville bare baske til det sygeste dødstramp. Hver dag gik SV hjem fra træning, hvor de glædede sig til at baske nogle hold til Svanekop med deres superhold. SV trænede tit alene i hallen, for ingen andre kunne følge med deres vilde energi. Ude i boardinghallen fyrede SV flødeboller på gulvet i omklædningen. Efter massakren drog de videre mod Vestergadehallen, hvor de gennembaskede Aerolink med deres tramp. Til sidst flåede de AUX stikket ind i deres flækkede iPhone 12. Der blev stille. Hvad skulle der ske? Pelle var forvirret og råbte: "Hey, hvad fanden sker der her? Nu har SV taget over. Smid jeres hjerner." Nu har SV taget over. Stop dine fødder ned i skoene og kom i gang. Næste morgen vågnede SV på en gymnastiksal på ungdomsskolen i Ikast, med elektrolytrester på overlæben. Hvad var der sket? Det sidste, de huskede, var da de flækkede boarding med 19 mål. På hylden i værelset stod en lille DAB-radio, som de knap nok kunne høre, men de kunne akkurat fornemme den bløde bas og de hårde trommer. Hallen kaldte. SV slikkede elektrolytterne væk fra læben og smadrede en omgang kreatin nederst. Nu var de klar. De bunder en Faxe Kondi Pro, flækker glasdøren med deres aura og stormer mod den nærmeste hal. Alle i hallen kigger op. Der er stille. Hvad skal der ske? En svensk baddie fra bænken er forvirret og råber: "Hej, vad fan händer här? Nu har SV tagit över. Kasta dina hjärnor. Fan i helvete." Stop dine fødder ned i dine røjser og kom i gang.